Robert Nozick, han mener, at ulighed er godt. Den skaber motivation, som man også kan se på vores model, vi har her. Den fremmer retfærdigheden. Han mener også, at det perfekte samfund, der skal man ikke betale skat. Man bestemmer over ens eget liv. Staten skal ikke fratage borgernes værdier. Staten skal beskytte det enkelte individ. Man skal have personlig frihed. Og man har ikke krav på sociale goder, gratis uddannelse, lægehjælp eller pension. Hvis Danmark skal have det samfund, så er det sådan, at der er ingen, der skal betale skat. Alle bliver nødt til at arbejde hårdt for at opnå det, de gerne vil. Altså alle bliver derfor nødt til at være egoistiske, og derfor bliver de nødt til også kun at passe dem selv. Og som vi også kan se på vores model her, så er lighed skidt, blandt andet fordi, at der kommer mangel på motivation til at yde det ekstra, vi mangler i vores samfund. Arbejdsudbuddet det formindskes, der er færre investeringer, og hvis vi går ned under, der kan vi sige, at ulighed er skidt. Der kommer flere investeringer, mindre kriminalitet, højere offentlige ydelser, og der kommer bedre ressourceudnyttelse.